Jeg kan mærke, at i dag bliver en rigtig god dag. Og ved I, hvorfor det bliver en god dag? Fordi det selvfølgelig er blevet tid til endnu mere Drukbass Adventure, mine damer og herrer. Holdet er vi inde på her. Det er selvfølgelig der, hvor vi slap det sidst med tre nye rare sølvspillere inde på holdet. Ja, ja, det går fremad, og jeg ser faktisk virkelig meget frem til det, fordi der er bare nogle spændende spillere. Altså Emil Smith Rowe, fantastisk spiller i virkeligheden. Altså Hudson Odoi, klasse spiller, når han rammer dagen. Jeg jo selv Tanganga var vanvittig mod City her den anden dag. Altså, så, ja, altså det er også det, jeg synes, der er så fedt, som sagt. At det, de spillere begynder at bruge sådan mere og mere. Pedro Neto, Tarik Lanchis, nogen også Godfrey for den sags skyld. Det er spillere, man kender fra virkeligheden af. Det gør det bare en lille bitte smule sjovere, og det bliver jo kun endnu bedre, jo længere vi kommer. Så ja. Der er faktisk ikke så meget tid at spille. Jeg synes egentlig bare, vi skal hoppe direkte i gang med en kamp. Og det hold, som vi står over for her. Damn boy! My guy har bare sådan, hvad er det, 4 prime icon moment kort. Han har Acuna 98. Oh my days, man. Ja, det her, det kommer til at blive fuldstændig vanvittigt. Ja, fuck. Oh, Johan Cruyff, man. Please have mercy. Det er... Okay, prøv at høre. Jeg havde problemer med det sidste episode også. Altså, lige nødt til det. Ellers så må I skrive ned i kommentaren, hvis der er, man kan gøre, hvad det er, fordi... Altså, jeg har ikke lyst til at lade de der mål gå ind hele tiden. Det er sådan lidt irriterende. Og det er også bare irriterende at spille defensivt. Det er også lidt kedeligt, men altså... Er det her, jeg er nødt til at gøre? Fordi det er jo vildt, at han bare kan lave en bold og sådan igennem. Ja, vi prøver det her, men ellers, hvis jeg har nogle tips, please skriv dem, fordi det sker alt for tit. Det er godt spil, det her, faktisk. Øj, Drogba. Ja, jeg ved ikke, hvorfor han skulle måske lige have fortsat løbet en gang. Drogba. Vi får et frispark i stedet for. Så der vil ikke en mand ind på stregen. Man, hvorfor skal du være så kedelig? Okay, fuck it. Vi prøver alligevel. Det kan være, den kan komme lige short nok ind. Ved du hvad? Åh, nej! Okay, det gav faktisk en chance alligevel. Det var lige ved, at det blev farligt. Det der, og det var det der også. Jesus. Okay, come on. Så er det Drogba med bolden her. Vi prøver chippet. Åh, det var lige ved, det gik ind. Jeg ved ikke, jeg så keeperen bare lidt ude. Jeg ved ikke, om det her var den bedste måde at afslutte på det der. Men ved du, vi tog chancen der var sgu ikke, fordi den manglede meget, synes jeg. Det er ret godt spillet af ham. Ja, jeg har læst den endda, men han prøver sgu at gå lige på med det samme. Godt taget. Indlægget, den skal vi altså have styr på. Tak. Han får sgu lige returbolden med. Den prøver han udefra. Ja, okay, det er frækt nok forsøg. Okay, halvdelen bliver der ført til her. Damn. Ja, det er ikke fordi, vi har mange chancer, men specielt ikke der til sidst, til slutningen i første halvleg. Problemet er sgu egentlig bare, når det kommer til stykket, at han spiller bedre end min. Det er sådan, han får returboldene, han spiller indhenter, de takler lidt bedre, de står lidt bedre. Så ja, der er ikke så meget at gøre ved det. Jeg tror, det bedste, vi kan gøre her, det er bare at se, om vi lige kan få en base eller to med Drogba. Står lidt for passivt der måske. Jeg står for passivt i opdækningen. Men det er fordi, igen, jeg er bange for at push up, fordi hvis jeg push up med min spiller, så laver han lige sådan en whoopty, så han sat spilleren. Så ja, det er sgu sådan lidt loose situationen der. Det må jeg anrømme. Oj. Nej, hvorfor? Oh shit, hans målmand er ud. Drogba? Drogba? Vi tager det, mand. Ja. Jeg er jo min modstander, hvis du ser den her video her, tak for at forære mig et mål. Jeg værdsætter det. 12 seconds later. Oh my god, hvorfor kører han den rundt ned i forsvaret? Oh my god. Er han mærkelig? Oh my god. My guy, du spiller mod et fuldt sølvhold. Du spiller mod et fuldt sølvhold i en venskabskamp. I en venskabskamp, og gør det her. Ha, jeg er legit tiltet. Nej, jeg er legit tiltet. Hvad laver du? Hvad laver manden? Oh my god. Jeg kan seriøst ikke tro, at han legit gør det her. My guy. Så sætter han så fart på. Det kræver bare lige at pushe lidt op med nogle af mine spillere. Og så starter vi forfra, eller hvad? Oh my god, ham her, han er seriøst den største klon, jeg nogensinde har spillet mod. Du spiller den bare ikke rundt ned i dit forsvar, og så godt sikkert, der var skårende, gør han ikke? Det vil pisse mig lidt af. Oh my god. Jeg spiller seriøst mod verdens største taber. Hold kæft, man. Ejo,
Jeg har lige sagt tak til dig. Hvis du stadig ser den video her, seriøst, altså, bare stop dig selv. Nå, vi har prøvet at smide den pool i toppen, så nu, fuck it. Så må han gå ned og score 40 mål, hvis det er. Jeg vil bare gerne lige prøve at se, om jeg kan skabe nogle chancer. Altså, problemet med det selvfølgelig, så skaber han de her chancer, når han kommer ned. Problemet er, at jeg er nødt til at sætte offensivt hver gang han vil løbe tilbage, så er jeg nødt til at løbe med ham, så det må man så tage med det der, desværre. Ui, druk bare her. Det var ikke den finde, jeg prøvede på at lave. Okay, vi kommer ind i feltet alligevel, druk bare. Åh, det er lige et mål der, det her altså pyntet. Kan jeg selvfølgelig få det nu, så vi kan lægge den ordentligt. Rykker lidt ud med keeperen. Åh, den ligger sådan lige bagved, druk bare, desværre. Dammit. Ej, okay. Lamptey, du havde bolden, og så glemmer du at tage den med, når du løber videre. Ja, okay. Ja, okay. Man kan godt se, at jeg har sat den på ultra-offensiv nu i hvert fald. My guy er bare 4 mod 2. Han er 6 mod 2. Jeg ved ikke engang, hvor mange spillere han har. Ha, det er sygt, det der. Okay, come on, man. Nu har vi så mange spillere med frem, at der må simpelthen, vi kan simpelthen skabe et eller andet her. Come on. Lige over til højskøjten. Drogba! Nej, og det havde været ude for feltet også. Det havde været 2 opgraderinger, hvis vi havde scoret der. Man, det havde været... det havde altså... Igen, det havde bare lige givet os det der sidste. Vi kan måske gøre det nu, hvis den ligger ordentligt. Den er for tæt på keeperen. Dammit. Oj, Drogba! Ja, Drogba! Come on! Nej, my guy! Det er så tæt på, det er lige sidste øjeblik, han kommer ind og får blokeret igen, mand. Oj. Og Drogba, ja tak, vi tager det med, let's go, mand. Vi tager 2 kasser med Drogba, jo, i forhold til, hvordan den her kamp er gået, og hvor kæmpe en taber min modstander har vist sig at være, at vi får 2 mål med herfra, ved du hvad, det er fandme godkendt. Og så spiller jeg før i dag her, 5-2 taber vi altså med. I forhold til hvordan kampen forløb, så synes jeg sgu det er fint. Altså my man begyndte først at score mål, da det var jeg begyndte at sætte den på ultra offensiv, hvor vi så også, altså vi får 2 kasser, kunne godt have blevet til lidt mere, synes jeg faktisk. Men det er faktisk sjovt, fordi jeg havde det der problem med, at han bare kunne sådan en aflevering igennem mit forsvar. Lige snart jeg havde skiftet til stå dybt, og dybden bare var sådan helt nede på sådan 2 eller sådan noget, så kom han nærmest ikke igennem. Altså det var først i anden halvleg, han faktisk skabte det der, ja, den der chance der. Så overordnet set er jeg jo egentlig tilfreds med nok, sådan rimelig tilfreds med, hvordan det er gået. Så det største problem er selvfølgelig så bare, at det med, at jeg så valgte at stå så dybt, det betyder så også, at det er ikke fordi, jeg skaber så mange chancer op foran, fordi ja, jeg har sådan en spiller på midten af banen, og resten står bare nede i feltet, så det er sådan lidt... Vil du tabe 10-5, eller vil du tabe 4-0, altså, så er det selvfølgelig klart, så vil jeg nok gå efter målene. Så spørgsmålet er, hvordan jeg lige skal takle den senere hen. Men altså, prøv at høre igen. Min modstander, altså seriøst, den største klovn nogensinde. Det er en fucking venskabskamp. Det er ikke engang rivals. Der er ikke noget sved over det. Det er en venskabskamp. Han spiller mod et fuldt sølvhold. Næsten. Og så gør han det der, altså I'm sorry, det er simpelthen ingen respekt for, men det er så også fuldstændig ligegyldigt. Om ikke andet prøver 2 basser, det kan sgu noget alligevel, så lad os gå ud og få købt 2 nye spillere. Så mine damer og herrer, 2 nye spillere har jeg altså været ud at købe, og det sjove egentlig er jo, at sådan, altså jeg, som sagt, jeg er rimelig tilfreds med mange af spillerne, jeg har på holdet, sådan overordnet set, altså i forhold til, at vi har sølvspillere, så gør de det sgu egentlig meget fint. Bedre end jeg havde regnet med i hvert fald. Den eneste, jeg havde lidt problem med sidste gang, det var måske Lamptey, jeg synes godt nok. Det var jo basically ham, der gav min modstander en af hans mål. Og ham er Smith, ham har vi godt nok også haft i lang tid. Så jeg har faktisk valgt at skifte de 2 ud. Den første, vi har fået ind, det er altså ham her, det er Sawyers fra West Brom. Skal vi ærligt sige, jeg har aldrig nogensinde hørt om ham før, men han har et virkelig sådan fint balanceret kort, sådan all round. 70 plus i 4 stats, så det kan noget i hvert fald. Tænker, at han kommer til at blive en sådan rimelig fornuftig tilføjelse til holdet. Og så er den anden, jeg har valgt at skifte ud, altså også Tarik Lamptey, hvor vi har hentet ham her, Cabora, en som åbenbart spiller for Manchester City. Han er fra 2001, så my man er stadig ung talent, selvom jeg aldrig har hørt om ham før, men... Så man kan så sige, at hans forsvar, ja, det er sådan hans næst laveste stat. Og han er forsvarsspiller, det er sådan lidt trist. Men 58 forsvar, ja, det er ikke så meget at gøre ved, fordi han har til gengæld 89 pace. Altså, der kan noget 70 i fysik også. Så altså, jeg tænker, at prøv at høre, når du har en sølvspiller, om han har
Om han har 68 eller 58 i forsvar, det er sgu ikke fordi, jeg føler, man kan mærke den største forskel, men det, at han har pace, det hjælper alligevel lidt. Så ja, det er mine to nye opgraderinger, i hvert fald kun faktisk 5 opgraderinger, vi mangler nu. 2 centerbacks, og så 2 midtbanespillere og en venstre kant, og så kan vi altså begynde at hoppe videre til nogle guldspillere, så begynder det jo at blive rigtig, rigtig interessant. Så ja, fin start på episoden, alt taget i betragtning. Lad os håbe, at den næste modstander, vi møder, dog ikke er lige så stor en fucking kont, som ham vi lige spillede imod. Min damer og herrer. Vi skal møde prime icon moment Pelé, Ronaldinho, Cruyff og Rulit. Ja. Ja, ja, jo længere jeg kommer den her serie, jo mere tænker jeg, hvorfor har jeg begivet mig ud i det her? Jeg har ikke lige set, at der var så meget plads til Ronaldinho. Det er sgu meget godt set af mine modstandere. Cruyff kommer ind. Det er godt lavet. Nej, jeg tror, det kunne nå at parkere den på stregen. Ja, okay, ved du hvad, det er sgu et godt mål. Det er bare, det er bare kvalitet, der er langt højere, end hvad mine spillere kan stille sig op imod. Come on. Oj, nej. Okay. Jeg tror ikke, han selv har regnet med at komme igennem der. Det gør han så alligevel. Og så skyder han, og så min målmand er bare sådan... Han laver fisken. Goddammit. Oj, var det godt spillet. Drogba! Smith Rowe, vi får målet! Vi får simpelthen målet! Jeg troede, jeg kom til at... Jamen, det gør jeg så, jeg skyder lige på keeperen. Men hans målmand kunne bare også lave fisken. Vi får det sidst med Drogba. Lækkert lavet af Smith Rowe, der sparker den der ind. Og så får vi altså en opgradering. Oj, vi ses roligt. Den skal altså prøves, den der Drogba. Ja, det er ikke dumt. Dammit. Se, problemet er, lige snart jeg satser bare det mindste med min forsvarsspiller. Ja, det er godt lavet. Godt spillet modstander. Ved du hvad jeg så faktisk raider? Det er, at han ikke, altså han spiller faktisk sjovt ham her. Altså han går efter at score gode mål. Lyder lave lige Ronaldo-toppet, ligger ind og sådan noget der. Det har jeg respekt for. Men ja, jeg prøver at tage satset der og presse op på hans angriber. Og lige snart jeg gør det, altså hvis han kommer forbi mit første pres, altså så har han frit løb. Så ja, det er måske lige den bedste taktik. Ronaldinho, lidt lækkeria. Oj. Damn. Jeg har aldrig set en mand stå så fri ind i feltet før. Fuck it, man. A few moments later. Og så spiller flottet af her. 8-1 taber vi. Jeg har så ikke lige taget Allans sidste mål med, fordi ja, det, til sidst gik det bare galt. Og det er ikke fordi, det var særligt sjovt at se på. Vi taber 8-1 her. Vi får en enkelt opgradering. Det er sådan okay, I guess. Det, der faktisk irriterer mig lidt, det er, at sådan i sidste episode, hvor det var, at der spillede jeg jo, og faktisk sidste episode, men også episoden før det, der spillede jeg jo også de her venskabskampe her. Og der gik det sådan okay, fordi selvom vi mødte rimelig decent hold, så var det tætte kampe. Jeg var godt med i sådan de fleste af dem, føler jeg, scorede mål og havde det bare sjovt. Den her kamp her, altså min modstander var en rigtig god spiller, samtidig med, at han så bare havde et latterligt godt hold. Så det er sådan lidt nederen. Vi giver det en chance her med en venskabskamp i den sidste kamp selvfølgelig også, men hvis det bliver ved med at være noget lort, så skal vi sgu nok finde på en anden løsning til det sidste. For jeg kan lige så godt være ærlig med jer, altså hvis resten af min kamp kommer til at forløbe som den her lige gjorde, så kommer jeg sgu ikke igennem det her med sindet i behold. Anyways, vi skal selvfølgelig have en ny spiller ind på holdet her, mine damer og herrer. Jeg har valgt at gå med, at vi erstatter ham her, Gibbs White. Og igen, det er sådan lidt, det kunne sgu være hvem som helst. Fordi jeg føler sådan, ligegyldigt hvad, så er det ikke rigtig en opgradering på det, vi har længere. Fordi bare det bliver en rare sølvspil. Det er ikke fordi, det gør det største forskel. Vi skal lige op i de der guldspillere, før det bliver sådan helt ekstremt. Så ja, vi udskifter som sagt vores midtbanespiller her, Gibbs White. Og ind kommer ingen ringer end selvfølgelig the man himself, Mr. Afro Hamza Choudhury fra Leicester. Det der kort der, altså det kan noget. God defensiv stats. Måske det kan hjælpe bare en lille smule på det. To be honest, så sagde jeg også om de her to, om Sawyers og Kabota, og det gik ikke så godt. Men hey, Shroudy, endnu en opgradering. 4 tilbage, så kunne vi begynde at komme op i guld, og så der håber virkelig, det kan være det, der kan være med til sådan at gøre det bare lidt bedre, når vi spiller kampe. Men nu må vi se, om ikke andet. Vi skal altså ind i tredje og sidste kamp i den her episode. Sidste kamp, mine damer og herrer, bliver imod den her modstander her. Okay, lidt okay, se. Altså, igen, jeg raider faktisk, han har det et anderledes hold. Det er nye spillere. Det er spændende spillere. Det er footies-kort.
Det der er lidt noget andet, så vi bare møder fucking roligt og Acuna hele tiden, så ja, ved du hvad, I'll take it, og selvom vi nok bliver kørt over anyways. Hvad? Men hvordan? Hvordan fik vi ikke fat på den bold der? Oh my god, det var tæt på, han scorede, men jeg ved ikke lige, hvordan vi ikke fik fat på bolden der dog. Fordi Jørgens bak, lad os se, om vi kan prøve at ramme Drogba. Ved du hvad, den ligger sgu ikke dumt, den der! Hvor eddermame ikke meget den manglede. Ui, Drogba, ja, kommer ind her, Drogba. Afslutning, hvorfor skyder du med venstre ben, når det var det, jeg ville have dig til? Goddammit. Jørgens bak efterfølgende, den ligger ikke til Drogba den her i hvert fald. Den havde han faktisk læst min modstander, der er vi sgu lidt heldige måske. Hvor er Drogba? Han er derinde, men det er ikke ham, den kommer til. Det er Smith Rowe i stedet for. Okay. Det er, prøv at se igen, det er det der sat, lige snart vi sat, så ja, præcis. Det er faktisk sjovt, du kan bare se hver gang det sker også. Okay, det er godt lavet til gengæld. Min modstander, han skyder den over mål. Fuck yeah. Man kan bare se hver gang jeg laver det der, hvor jeg lige går op og sat sig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver med at gøre det, fordi det virker tydeligvis ikke. Han får den der. Det er lige hvad han kan vende. Han får den sgu igen. Drogba, endnu en chance. Til højbenet. Drogba, den skal være der. Ja tak, mand. Hold kæft, mand. Det var lige hvad jeg tænkte, hvis vi ikke får noget af den her chance, for vi har altså haft mulighederne til det. Endelig kommer vi på 1-0. Let's go. Så hvis vi måske har gået op og score på kickoff nu, det ville være sådan lidt antiklimatisk. Det kunne man da gerne. Det må man gerne lade være med. Tak. Godt taget, keeper. Drogba her får den. Ydersiden. Kan han komme ind? Oj, ved du hvad? Nej, du er tæt på, mand. Lige vi bliver foræret et mål. Spiller han hurtigt. Det er godt lavet. Stærkt det der, Tanganga. Kæft, det er smukt det der. Vi prik den lige, tak. Helt ud til venstre. Hvem har vi der? Neto. Sætter modstanderen. Ind i dybden. Til Drogba. Vi mangler en inden foran. Okay, vi tager den selv. Drogba, det er kort i hjørnet. Ja tak. Jeg sagde det i sidste episode, jeg bukkede mig over, at man kunne skyde kort i hjørnet. Men der var folk, der skrev, det er metan. Så jeg tænkte, hey. Vi prøver det selv, og det, I har ret. Den burde aldrig gå ind den der, men vi tager det med. Kunne vi ikke få lov til at se målene for en gang skyld? Goddammit. Nå, ved du hvad, det er fandme i orden, der er 2-0 til os. En god bold. Rigtig god bold, faktisk. Come on, please. Nej. Målmand, du giver bare ingen retur på den der, okay. Puha. Smithrow får den her. Drogba vil gerne have, han får den igen. Han får den der måske. Oh my guy. Chiellini, han flækker mig. Det er sjovt helt af. Jeg ved 100%. Et race quit. Jeg skulle lige så sige, kan vide, om han race quitter. Det gør han, mine damer og herrer. Det er faktisk, på en eller anden måde, så pisser mig sådan lidt af, fordi det er sådan lidt, vi kunne have fået et mål med Drogba der, plus vi kunne have fået flere. Det er sådan lidt nederen faktisk, come on bro. Nå, anyways, jeg skulle lige til at sige, det er faktisk et tern, at sådan Drogba aldrig fik den der, du lige har med på at ramme sådan 40 gange. Og så, jeg ved jo selvfølgelig, at han trykker firkant, fordi han vil clear bolden, i stedet for så flækker han bare min spiller. Prøv at høre, jeg tror, de fleste af jer i kommentarfeltet, som ser videoen her, vil give mig ret i, det her det er okay. I stedet for, altså jeg skal jo have to opgraderinger, fordi Drogba har scoret 2 mål, og så skal jeg have en opgradering for en sejr. Og jeg skal have en opgradering, fordi min modstander rage quitter. Men er det unfair at tage en ekstra opgradering, fordi jeg ved Drogba ville have scoret på det straffespark? Er det, synes I det? Jeg tænker i hvert fald, at vi har 2 mål, det er 2 opgraderinger. En sejr, det er en opgradering ekstra. Og som sagt, fordi en rage quit, og det har jeg også skrevet til folk, når folk har skrevet i kommentaren, hvis I rage quitter, så er det selvfølgelig også en ekstra opgradering. Jeg synes godt, vi kan smide den femte oveni, fordi selvfølgelig har jeg da sparket det der straffe ind med Drogba. Altså, selvfølgelig har jeg det. Siger vi bare. Så jeg tænker, at jeg går ind og køber 5 nye spillere og opgraderer. Og hvis I så skriver i kommentarfeltet, at I synes, det er lidt bullshit, så tager jeg selvfølgelig bare en af spillerne fra igen i starten af næste episode. Men ja, det, lad mig høre, hvad jeg synes i hvert fald. Jeg synes, det er fair. Jeg vil sige, noget af det fedeste ved den der kamp, da det var faktisk, at... igen, jeg brokkede mig lige over det i kampen før, men nu spillede jeg faktisk en kamp, hvor... jeg rent faktisk sådan kunne få lov til at hygge mig lidt med det. Det var faktisk virkelig, virkelig fedt. Jeg så bare lidt ærgerlig, at modstanderen skulle rage quit, fordi han havde jo chancen til at være med, så ja, det er, hvad det er. Men prøv at se her. 5 opgraderinger. I'm just saying.
betyder, at vi får den første guldspiller ind på holdet. Altså, det kan noget. Og så er det altså blevet tid, mine damer og herrer. Øjeblikket, som vi alle sammen har ventet på. Der skal nogle opgraderinger ind. Og selvfølgelig, så skal der vores første guldspiller ind på holdet. Vi starter ud med de to centerbacks. Tanganga og Godfrey. Altså, det skal godt være... deadass. Helt ærligt at sige, at de har virkelig, virkelig gjort det over alle forventninger. Virkelig bare, så lige snart jeg fik dem ind i, ned i forsvaret, så kan jeg bare huske, at det blev så meget bedre instantly. Så virkelig, ja, til de to, man, al respekt. De har fandme carried mig hårdt, så godt de nu kunne i hvert fald, igennem de her kampe på det seneste. Og så byder samtidig velkommen til de to nye centerbacks på holdet. Det er altså den allerførste, ham her, Ajayi, hvis jeg udtaler det korrekt, fra, West Brom af. Virkelig, virkelig fornuftigt kort og god pace på ham også, hvilket igen, det er sådan set bare, det er alfa og omega, specielt når det er de her sølvkort her. Så længe de har pace, så er de sgu egentlig rimelig godt med. Og på den anden centerback, der har været så endnu en velkendt herre, det er Axel Tuanzebe fra Manchester United. Og igen, han har pacen, og det er sgu egentlig bare det, der tæller. Samtidig er det tid til at vinke farvel til Pedro Neto, en spiller som, ja... Yeah, Han har gjort det, han kunne. Forhåbentlig kan den nye spiller på holdet gøre det bare lidt bedre, end hvad Pedro Neto gør. Det er altså Carla and Grant. Det er nogle spillere fra West Brom. De har også nogle rimelig decent sølvspillere af West Brom. Det må jeg sgu indrømme. Kortet her, det er altså også det er rimelig decent. 88 pace, god dribling, god shooting. Selv hans fysik og aflevering er ikke sådan voldsomt lavt i forhold til hans sølv. Så altså... alt taget i betragtning, så er det faktisk et kort, jeg ser frem til at bruge rigtig meget. Og sidst, men ikke mindst, så er det tid til at sige farvel til Emil Smith Rowe. Jeg skal godt være ærlig at sige det her. Altså, my man Smith Rowe, han har været sindssyg for os at få ind på den offensive midt. Det var sådan, altså det var ikke tilfældigt, at han bare sådan, altså hver gang jeg skulle overdage en ny spiller, jeg kunne lige så godt sige med det samme, jeg kiggede aldrig på en ny offensive midt. Og selv nu, jeg er jo ikke engang sjov, det er faktisk lidt, nederen for mig, så viste ham ud, fordi han har gjort det fantastisk, og jeg tænker, kan jeg vide, om den nye offensive midt overhovedet gør det bedre? Det må tiden vise i hvert fald, men som sagt, eller ikke som sagt, men som jeg tidligere har været inde på, at nu er det sådan, jeg har allerede brugt mine 3 opgraderinger, jeg har 2 tilbage, i stedet for at jeg opgraderer Smith Rowe til en rare sølv, og så opgraderer en anden til en non-rare guld, så kan jeg så godt bruge begge opgraderinger på den samme position, så vi går direkte fra non-rare sølv til non-rare guld, og mine damer og herrer, det er altså... et based, vi får ind. Det er selvfølgelig ingen ringer end mester Jesse Lingard, a.k.a. J-Links ham selv. Jeg synes, det er meget passende faktisk, at han bliver den første guldspiller på holdet. Det, ja, jeg kan sgu godt lide J-Links. Altså, prøv at se. 70 plus i alle vigtige stats, vil jeg sige, i hvert fald som offensive midt. Og han har 4 chance skills, hvilket også bliver virkelig, virkelig lækkert at bruge. Så jeg tænker, han kommer til at pynte godt, men igen... altså, der skal meget til for at overgå Smith Rowe på den offensive midt. Så jeg har høje forventninger. Rigtig høje forventninger til Lingard. Men ja, boys and girls, det er altså holdet, som vi kan se her. Første guldspiller inden, det kan altså også noget. Det er virkelig, virkelig hype, fordi nu begynder vi bare hver gang at kunne opgradere nye spillere, så bliver det sådan rigtig exciting, fordi før var det sådan, ah, okay, vi kan opgradere til ham her, som er sådan okay sølvspiller. Nu er det altså bare guldspillere, og så bliver det rare bagefter. Og måske også special cards, det får vi at se. Så ja, jeg er virkelig, virkelig spændt på, hvordan det kommer til at gå fremadrettet. Men i hvert fald, alt taget i betragtning, så er det svært ikke at være tilfreds med, hvordan holdet ser ud nu i hvert fald. Så ja, det var altså det for den her episode her. Igen, virkelig, virkelig positivt. De første 2 kampe, specielt sådan, den første, det var bare min modstander, der var en klovn. Den anden, det var bare min modstander, der var for god. Og den tredje, det var min modstander, der var virkelig trash faktisk, så... ja, vi har prøvet lidt det hele den her episode. Men ja, mere der er faktisk ikke at sige, end som altid, selvfølgelig, tusind tak, fordi alle smadrer sammen. Hvis I har nyt den her video her, så glem endelig ikke at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.